Hey fede, jeg er rigtig ked af, at jeg ikke kan være der og fejre dig nu, hvor du bliver 18 og du bliver voksen. Men jeg tænkte, at du stadig skulle have nogle kloge ord med på vejen. Og som du kan se her, står jeg ved en kæmpe kugle af guld, som der hedder Matrimendir. Og formålet er, at man kan gå derind og koncentrere sig. Det er rimelig lol. Men den er jo meget flot. Og så har jeg taget her den flotte sari på, som du kan se. Så alle tror nok, at jeg er god. Men i hvert fald synes jeg bare, at du skal vide, at jeg tænker rigtig meget på hernede, og jeg er rigtig ked af, at jeg ikke kan være fest med dig. Men det må vi jo gøre, når jeg kommer hjem. Og så vil jeg bare sige, at jeg elsker dig, og du er den bedste lillebror i hele verden. Og vi koger rigtig meget, og vi snakker rigtig meget, og det er rigtig nice, og det er jeg rigtig glad for. Og nu vil din anden søster Benny også sige et par ord. Hey Simon, rigtig mange hilsner her fra Indien, og jeg, som du kan se, har jeg også sådan en fin lille sag på. Og ja, vi har det jo pisse godt her i Indien, men det er jo ærgerligt, at du ikke lige kommer ned og besøger os. Det ville være ret nice at lige kunne give dig sådan en billet. Men det kan vi desværre ikke, så du gør det, vi kan give dig. Og så vil vi bare sige kæmpe stort tillykke. Du må få en rigtig lol aften. Ja.